Mit drømmejob, det har jeg fortalt om, det er at uddanne mig til stylist og stå i butikken Vila i Strædet i Køge. Men det kan jeg ikke, fordi jeg har et handicap. Jeg har ufrivillige bevægelser. Det har jeg haft i 11 år. Og det er ikke noget, der går væk. Der er ikke noget at gøre ved det. Så jeg kan ikke have et job, et almindeligt job. Men det jeg så kan, det er, at jeg kan lave YouTube-videoer, og jeg kan lave kunst, og jeg kan lave musik. Og så kan jeg hjælpe med at forberede de møder, som jeg har gjort i flere år. Men jeg er bare rigtig ked af, at jeg ikke kan have et job. Men så satser jeg bare på, at jeg kan tjene penge på visninger på YouTube, som der er så mange, der gør. Der skal man bare godkendes på YouTube. Jeg skal lave en masse udklædnings-makeup-videoer, hvor jeg laver for eksempel klovne-makeup og Marie Antoinette og havfru og elver fæ. Og det bliver godt. Jeg håber, jeg kan købe det gode kamera, men det er bare ret dyrt. Så det er ikke sikkert, jeg prioriterer det, fordi jeg har også fået en ny mobiltelefon med et bedre kamera. Så der skal jeg bare have købt en oplader, sådan så jeg kan bruge den.